Yes, Mr. Miyagi, hvor er vi henne? Hvor er du henne? Ja, skal vi... Hvor er du henne? Hvor er vi? Hvor... Ja, du bliver optaget på film lige nu. Ja. Ja. Ja, typer i seng, og så... Niks, vi skal lige drikke vores bajer, før vi kan skride i seng. Nu drikker vi bajeren, og så går vi ud og så skrider vi i seng. Men Straps, hvor er du henne i verden? Okay. Undskyld. Ja. Jeg er i Østrig. Jeg er smedhamrende stiv. Hvor er du henne i Østrig? Sulten. Og det er... Champion, altså... Hvor længe har du været her? Fuck af, hvor er jeg bare... Hvor længe har du været her? Rigtig stiv. Hvad? Hvor længe har du været her? I hvert fald fra i I forgår. hvert fald i 12 timer, ikke? Ja, præcis. Ja. Okay. Det var sådan der, det tog ham lige fuld. I hvert fald... 12 timer. Smidt stiv. Pisse skæv hår. Og... Jeg har været i 12 timer og pisse fuld, mand. Nå ja. Hvad er det, vi siger? Shit happens. Ja, præcis. Shit happens, mand. Reportagen fortsætter en af de nærmeste dage. Men vi skal lige have en bajer en lille skarp til, før vi går i seng. Yes. Så sov godt. Hej hej. Hej.